Hej mennesker, jeg hedder Junkies, men fra dette øjeblik ender mit navn, så jeg hedder Milo. Hej mennesker. Fuck det her, flere. Hej alle sammen. Hej alle sammen, jeg hedder... Alle sammen, jeg hedder Milo, og fuck nej, det er ikke det. Hej alle sammen, jeg hedder Junkies, og velkommen til min kanal. I den her update, vlog, jeg ved sgu ikke... jeg ved sgu ikke, hvad det er. Men i den her video vil jeg fortælle, at jeg ændrer mit navn til Milo. Fordi at Milo er mit navn. Og så tænker jeg, at hvis min kanal hedder Milo, så er jeg mere personligt, og så... Fucking godt, jo. Det er fucking godt. Motherfucking godt. Yeah. Så jeg tænkte, at jeg ændrer mit navn til Milo, i stedet for Junkies HD. Fordi at Junkies HD, Junkies, altså Junkies del, that part, you know. Mennesker misforstår Junkies med noget, som de ikke skal misforstå det med. Du ved. Det var fucking mærkeligt. Det var fucking mærkeligt. Folk misforstår mit navn, Junkies, med stoffer og alt den slags. Og jeg tænker, det skal ikke ske, for det passer jo overhovedet ikke. Jeg laver gaming videos, gaming videos, jeg laver vlogs, jeg laver alt det shit. Men ingen af de andre dele, så jeg tænker bare, det går ikke godt, når jeg hedder Junkies, fordi alle folk misforstår det. Alle spørger mig, hvorfor jeg hedder det. Så skal jeg så forklare det, at det var lige, at det fra et firma, der hedder Just Junkies, sådan nogle t-shirts og sådan noget pis. Jeg ændrer det bare til Milo, det er meget nemmere. Milo et eller andet, Milo, fuck this shit, jeg tror bare det bliver Milo. Most simple as fuck. Så det bliver det. Milo, hvorfor nu jeg siger, hej, jeg hedder Milo, og så ja. For at være ærlig, så er der sgu ikke mere. Jeg har ikke mere at sige. Det skulle slut. Jeg vil meget gerne like, subscribe og ja. Yeah. Det er det. Vi ses i fremtiden. Hej hej. Damn. Hej, hej, jeg hedder Milo.